1millionsdollar.com LLC bygger det største økosystemet for et kryptoprojekt og vil kun støtte $1 million, OMD, token og OMD blockchain, OMDB kryptovaluta. De har oprettet 2 klubber, der medlemmene vil have betydelige muligheder til at deltage i opkøbet af en række selskaber fra og med 2028, og der medlemmene vil nyde godt af mange privilegier. For at blive med i OMD Millionaires Club, må du eje 1 million OMD tokens og 10.000 OMDB, mens for OMD Millionaires VIP Club må du eje 3 millioner OMD tokens og 50.000 OMDB. Hvis du vil blive medlem af 1millionsdollar.com LLC, spørg personen, som inviterede dig til at se denne videoen, hvordan du kan blive med, og skaffe dig møntene dine nu. OMDTOKEN.com OMDBLOCKCHRIN.com